Sadeltagskvisten her fås med forskellige tilvalg. Her er den helt som standard. Som standard er den klar til et vindue, hvor der løber tagbeklædning ned foran kvisten. Her er det ved placeret zink til bølget tagbeklædning. Det kan også være, at taget gør, at vinduet skal rykkes tilbage på taget, for enten at få en god brystningshøjde, eller simpelthen bare for at få rykket kvisten tilbage. Og her er der muligt at få en skål foran på kvisten, som gør, at vandet det stadig kan rende ud i tagrenden eller ud på taget. Der er også mulighed for at få altan på kvisten, eller for at få en fransk altan, som det kan ses her. Herudover er der mulighed for at give kvisten et andet udtryk. Det kan være ved at tilkøbe et vindue i siden af kvisten, så man på den måde også får nogle lidt smallere hjørnestolper. Man kan også få et andet udtryk ved at bryde fronten, det vil sige at ved enten at gå ind og putte hvid træ på fronten eller hvid aluminium på fronten. Træet det kan også tilkøbes med forskellige andre farver. I materialer der kommer kvisten som standard med blank zink, det vil sige blank zink på tag, front, sider og inddækninger. Herudover er der mulighed for at få forpassioneret zink, som er en zink, der er gået igennem en kemisk proces, så den får en ensartet overflade, som er matgrå. Herudover er der mulighed for at få sort anthracink, som er en sort zink, som vi ser her. Ved sort zink og ved forpassioneret zink, jamen der går vi ind og skifter den plisserede zink til en Vacaflex, som fås i forskellige farver, så man kan få det til at passe med ens egen tagbeklædning. Der er selvfølgelig også muligheden for at få kobber på kvisten, så tag, front, sider bliver kobber. I forhold til gesimser, der er den som standard født med en hvid trækkesims. Den hvide trækkesims kan skiftes til en trækkesims i andre forskellige farver. Er man ude i en vedligeholdelsesfri løsning, så kan man få beklædt den her trækkesims med en hvid alukapsel. Og hvis man gerne vil gå ind og give kvisten et andet udtryk, så kan man gå ind og sætte en vandret trækkesims på. Loftet er som standard vandret. Der er mulighed herfor at få loft til kip i forskellige afretninger. Det vil sige, at der er mulighed for, at selve loftet er til kip, men at vinduet stadig er firkantet og vandret. Der er også mulighed for at få loft til kip, men hvor vinduet ligesom følger med, så fronten bliver brudt, og fronten også bliver i loft til kip løsning. På taget er der mulighed for at få afvalmet tag, som gør, at den forreste del af taget hælder på samme måde som siderne gør. Det her det kan være en god måde til at give kvisten et andet udtryk på. Vil man gerne have, at kvisten kommer til at give mere plads, men man stadig gerne vil have en vindueskvist, så er der mulighed for at få et vægstykke under vinduet, som gør, at kvisten kan rykkes længere frem på taget. Det her vægstykke det kan laves i enten zink eller hardiplank. Hældningen på taget er som standard 15 grader. Her der kører vi med løsninger, hvor at det er 10, 25 og 40 graders hældning, eller hvad man nu ønsker i forhold til det. Hjørnestolpen er som I ser her. Hjørnestolpen er som standard, som I ser her. Det vil sige, at den er bygget op af 145 mm flunkskelet, beklædning, ventilation og underlag til zinken på siden. Her er det muligt at få indbygget hjørnestolpen, sådan så at vinduet vil komme længere herind, og så man på den måde vil få en tyndere hjørnestolpe. Man kan sige, at konsekvensen af det er, at der vil være mindre synligt karm indvendigt, og der kun vil være plads til et lag gips. Herudover er det muligt at få skåret flunktræet ned til 85 mm, så der på den måde er plads til 80 mm kingspan i flunkerne, så man på den måde får en tyndere hjørnestolp, og man samtidig kan se karmen på vinduet indvendigt, så det vil være ens med sider og top. Det var lidt om tilvalgene til sadeltagskvistene. Hvis der er andre ønsker, så er I velkommen til at ringe, og så kan vi prøve at tage en snak om jeres løsninger.